jeg er bare klar nu. Og det har været sådan en lang proces fra, at jeg blev udtaget til at skulle til OL. Der var det sådan, puha, nej, hvad er det, jeg skal? Og sådan efterhånden, som tiden går, så har jeg bare vendet mig til det. Og jo tættere på, jeg kommer, jo mere klar bliver jeg bare og tænker, nu skal det bare være. Det har været en rimelig lang proces, men også lige til proces at nå op blandt de 30 bedste i verden. Være danmarksmester, være nordisk mester. Det har været hårdt arbejde. Det har været den vej. Og det er sådan, det har været. Nu her, hvor man så er blevet udtaget til OL, jamen der skulle man gerne løfte et skridt højere op. Det er ikke sjovt at være blandt de 30 bedste til OL, når der er 35 med. For det er en unik oplevelse, altså det at få lov til at gøre det så helhjertet og betingelsesløst, og det at få lov til at repræsentere Danmark. Bettina Honoré og Jonas Kjeldsø sammen med deres træner Jakob Holst repræsenterer Danmark i windsurfing ved OL 2008. 37-årige Bettina Honoré er den første kvindelige danske windsurfer til et OL. Hun har 24 års erfaring som windsurfer. 23-årige Jonas Kjeldsø er den ældste af 3 søskende i en familie med saltvand i blodet. Familien bor lige ud til Svendborgsund, hvor Jonas har sejlet og windsurfet siden han var 11 år. I første omgang er det en følelse af glæde og en følelse af, at det er super sjovt at stå på et surfbræt. Der er gang i den, der er fart i den. Det hele går stærkt. Det er en enorm oplevelse af frihed de første mange år, hvor man windsurfer. Men alt bliver dagligdag. Og når jeg står på brættet i øjeblikket, så er det ikke nødvendigvis en kæmpe oplevelse af frihed eller en kæmpe fartfornemmelse. Så er det noget, jeg gør, og det er på den platform, at jeg konkurrerer. Det, der tænder mig i øjeblikket, det er konkurrencen. Det er muligheden for at udvikle mig, og det er kapsejladsen. Danmark har en lang, stolt tradition i olympisk sejlsport i alle mulige andre discipliner end olympisk windsurfing. Men da kulfiberbrættet RSX i 2005 blev valgt som nyt olympisk bræt, fik Dansk Sejlunion mod på at satse på windsurfing. Målet er medaljer, senest ved OL i 2012. Det har været en saltvandsindsprøjtning, hvor Danmark ikke har haft nogen olympisk windsurfer i 12 år. Så har vi lige pludselig kunnet skabe en fornyet opmærksomhed. Så det, at der er kommet et nyt bræt, og i dette tilfælde er RSX'en, det har gjort, at vi har kunnet starte en satsning. Fordi vi har kunnet starte tættere på de andre, fordi de heller ikke kendt brættet andre nationer. Det tidligere Mistral One Design favoriserede lette sejlere på en måde, som gjorde, at jeg slet ikke kunne lege med, når vi kom til at sejle kapsejlads på de brædder. Så med det nye RSX-bræt her, der kan jeg lige pludselig være en del af gamet med den vægt, jeg har. Jeg vil stadig være en af de tunge drenge, men det gør det muligt. Hele vejen herop til Gilleleje, som jeg har trænet, der sidder jeg og kigger på alle træerne og rører de sig og et flag, og blaffer det i vinden og sådan noget der. Og hvis det gør det, så tænker jeg, der er nok god vind, og det glæder jeg mig selvfølgelig over. Eller hvis der ikke er noget vind, så tænker jeg, okay, så er det bare god træning, fordi det er jo det, jeg skal blive bedre til. Men så kører jeg jo ned og tager mit udstyr ud af min bil og rigger det op. Og justerer det så ind efter forholdene. Altså der kan være mange parametre, jeg kan ændre lidt på, om hvor meget profil mit sejl skal have i sejlet. Jo mindre vind der er, jo mere profil skal der være. Jo mere dybde skal sejlet have. Sådan noget som vinklen at finde har enormt stor betydning for, hvordan brættet det sejler i forskellige forhold. Så det er en trimmulighed, man hele tiden arbejder med, og hvor man konstant arbejder med justeringer inden for små bitte millimeter, som så gør, at man altså har den der fordel over konkurrenterne, hvis man har ramt den millimeter rigtigt.
Måden jeg arbejder med Bettina, jamen der handler det meget om at få løst nogle praktiske udfordringer. Sørge for, at der er mulighed for at få både kvalitet og volumen og intensitet og alle de her ting ind i en allerede sådan stram plan eller stram hverdag. Sådan så at når hun føler, at hun kan få hele sin verden til at hænge sammen. Jeg lærte Jakob at kende til et ranglisteformulastævne i Nyborg for snart 4 år siden, hvor han kom og introducerede ASX-brættet, hvor jeg dengang tænkte, det var altså ikke noget for mig, fordi man skulle sejle, når der ikke var noget vind, og jeg var vant til at sejle, når der var vind. Men han sådan overtalte mig lidt og prøvede at sælge lidt ideen, og lige pludselig tænkte jeg, hvorfor ikke? Jeg vil gerne blive en bedre windsurfer. Så det var sådan, vi lærte hinanden at kende, og så har han ligesom hjulpet mig i gang og få sat nogle mål for mig og ligesom været der for mig. Og det har været et rigtig godt samarbejde, vi har haft i de her 3 år. Et utroligt stærkt virkemiddel for både Jonas og Bettina, det er video. Så jeg filmer meget. Jeg filmer dem, jeg filmer nogle konkurrenter, så kan de se, jeg filmer dem i samme billede, eller sådan nogle ting, og så giver jeg dem det, og så kan de vælge at se det sammen, eller vi kan se det hver for sig. Bettina er trods sin spinkle fremtoning meget stærk, lige så stærk som det bedste af hendes konkurrenter. Hendes største udfordring i træningen op til OL har været at mestre teknikkerne i sejlads i let vind, hvor man skaber sin egen fremdrift ved at pumpe med sejlet. Ved kapsejladserne i Qingdao forventes stærk strøm og let vind. Det stiller store krav til atleternes tekniske evner og til deres fysik. Under træningen for tiden, der arbejder Bettina rigtig meget med at kunne holde sin højde, samtidig med, at hun har fart. Og det kigger jeg på i forhold til, okay, hvad har vi fundet ud af? Og er det der stadigvæk, eller er der noget, som er den ene eller den anden vej? Kan vi blive endnu klogere i dag, end vi var i går, på det at sejle hurtigt og kunne gå højt? Prøv at strække benene noget mere, Bettina. Ja. Det er utroligt teknisk at windsurfe. Det ser så meget nemt ud, når man ser det på vandet, men det er rigtig, rigtig svært, og det er de små ting, der lige gør forskellen. Og det niveau er jeg nået til nu, at det er de der små ting, der gør det. Det, som du har arbejdet med hele tiden, det der med at få højre fod helt frem, så riggen kommer op og stå lodret. Det er ret tydeligt. Når du ikke får foden frem, så ser det ud til, at du får trukket riggen ind over. Men jeg ved ikke, hvad du selv ser ud af det, når du kigger. Det, jeg synes, der er et problem, det er, at jeg trækker for meget ind med den bagerste hånd. Der, så lukker sejlet, og så har jeg ikke noget at trække i det. Så taber trykket? Ja. Og især de her vindstyrker, som minder meget om det, du skal sejle i Kina, ikke? Så når det blæser. Ja. Men bølgerne er svære her, men det er også sådan, som det er i Kina, ikke? At der er jo bølge. Når man bruger video, så har vi taget alt bullshittet væk, og så kigger vi på det, og så siger okay, er benet lige, eller er det bøjet, og sammenlignet med de andre, hvad gør de, hvordan ser sejlet ud, og sådan nogle ting. Så har vi sikret kommunikationen bliver ud fra det samme udgangspunkt. Så hvad vil du, hvis vi skulle gøre det her en seance til, hvad vil du gerne arbejde med nu? Skydningen af sejlet, og så lidt mere timing af bølgerne. Udnytte bølgerne lidt mere. Okay. Jeg startede jo for 3,5 år siden, hvor jeg sagde, eller 3 år siden, hvor jeg sagde ja til at sejle ASX. Og der var jeg jo hjemmegående husmor og havde passet mine børn i 7 år, og der skulle jeg ligesom jo til at starte et helt nyt liv, og der var der mange ting, jeg sådan skulle til at fokusere på, altså både det med at bygge min fysik op igen, det vil jo sige at løbetræne og lave intervalløb og styrketræne og gå i fitnesscenter og få en masse timer på vandet, og det var da selvfølgelig en helt ny ting for mig. Nå,